Og vi er i gang. Okay. Hi guys! Vi snakker engelsk. Nej, vi taler dansk. Okay. Hej alle sammen! Det er en dansk kanal. Husk den ikke ind på min. Nej, det gør vi bagefter. Det er lige meget, det tager vi bagefter. Ja, det kan jeg. I dag skal vi lave noget taste-test til sådan nogle chokolade her. Så vi har smagt den før. Men så er der en hvid en, som der er med yoghurt, og ingen af os kan lide yoghurt. Så den tager vi ikke. Og vi skal call me Chris! Hvis I kan se den. Ja, så vi skal, vi har 2 hver. Vi skærer dem åbne, og så smager vi på en af gangen. Og så til sidst skal vi de sidste åbne og spise dem. Men altså, jeg tænker, at vi kan tage med regnbuensfarver. Ja. Okay. Vi starter med orange. Yes. Og det er med dobbelt caramel. Det står faktisk så. Altså, ja, men jeg kan ikke lægge den her væk. Jo. Men det er dobbelt karamel, hvis I ikke kan snakke engelsk. Jo, det tror jeg. Jeg håber, det kan I. Så skal jeg lige åbne her. Jeg har... Ja. Do not attempt, we're professionals. Hun må seriøst ikke skære sin egen hånd åben. Men altså, så har vi sådan en hoppekniv, som jeg har været ude og ramme. Kan den hoppe? En hobby. Hvorfor tager vi ikke bare en hver? Det gør det også. Nej, vi tager den nu, fordi vi skal lige have se den. Okay, move over. Tager den der. Skål. Not a word, okay? Honey wants an A. Oh my god, Mom, look at Vi this. ser også lige mere. No, what is it? God. It's not great. Will you get on page 10? Yeah. Mm. Need me to Would. go get your readers. Ja. Har vi en kugle? Og det er med show. Har du simpelthen Cool sjovt chips. på fjernsynet? Det har jeg heller ikke. Hætteshowet fjerner skæld og fedt. Jeg hader det der, det er sådan på engelsk. De har bare oversættet det på dansk, man kan se det. Jeg har ikke ved til det maver, hvor der står fucking S på med hende en zone, der skal shit ord. Du skal ikke prøve at... Ups. Fuck, det ved jeg det her. Nej, crunchy. Min favorit, Min er den røde, men den har vi ikke. crunchy. Skål. Hvad var den røde med? Fordi... Det var med chocolate mousse. Jeg tror faktisk, den er også min favorit. Altså en gul og en rød har vi nu. Ja. Hos Pure finder du et stort udbud af udstyr. Så nu har vi en med en helt hasselnød. Ja. Så man kan Så vi er allerede recordet i 3 minutter. Ja. Oh. Har Right? du allerede sagt, hvad vi så? Yeah. Jeg har sagt, at jeg kommer. No, don't swipe. Just can I have my phone back? Jeg skal igennem den. Kunne du sgu da også. I just Gør sådan her, hvis den ikke fokuserer. Det er det, jeg plejer at gøre. Bam, bam, bam. Hey, honey, what? I gotta get back to counting. Og det var jeg hele tiden. Want to play with me? Hvad gør du den anden ud af 10? Okay, I gotta finish. Og hvad har vi ikke sagt? Okay, but it's all done. Jeg vil sige 9,5. Der har vi give en Oh, there's 8,5. Ja. Nu skal vi resten af at spise. Og så den røde 10 ud af 10. En grød i kat 20. you painted Du er som om, du sagde grød. Skal vi ikke Jeg bare har prøve slet den? ikke set, at de har været smeltet. Skal vi ikke bare prøve den hvide bare for sjov? Jo, tager du Så de kan se, du har smidt posen. Så vi ikke... Så vi tager lige den hvide, så I kan se vores reaktion på det. Vi får nok den samme. Jeg synes, jeg skal den midt over. Ja. Jeg gider ikke gøre for meget. Jeg hader den. Så. Hey, Kommer nok til at spytte den ud, og det er godt, at den Nej, ikke vi skal ikke spille ud i skraldespanden, så vi Nå, er det skal rigtigt? smule Ja. hey, Mom. Og dem, jeg har en til gul. She's on fitness. Du er nok kommet til at putte den væk. Oh, no. Jeg kan huske lige der I told kunne. him my homework last night. Jeg finder ud af, at den skal noget. In my bed, so De så får den ene bare de 2 stykker, den anden får den her. Og den hvide. Ja. Ja, den ligger vi lige her. Okay. Ja. yeah. Jeg tænker, vi starter med den hvide, så vi afslutter med det gode. Alright. Så den kommer væk smagen. I don't want that. I want the dino Og nuggies. er I klar for den? We Jeg don't viser. have any dino Okay, det nuggies. viser. But Det what? ligner We have any dino chokolade. nuggies Det der. because when we went to med- the store, I forgot
forgot. Det Because you blander can ikke godt take sammen. a tantrum on the floor in the Gør sådan, at kitchen. den kan bedre fokusere. Go on, Dad. Det er fordi, at du tager bagruden væk. Og det gør sådan her i stedet. Bro, like... Okay, klar. Okay, you gotta finish what's on your plate. 3, 2. Okay, Okay. I will let you pick what movie we watch tonight. Oh, can we watch Frozen? Slutte! Slutte! Okay. Ej, kom ind. Open a bottle of wine. Emmanuel! So how is motherhood? Oh yeah, I love being mother. It's, Oh, it's yes. the best time in the world. Hey, what are you doing? No, put the knife down. Og syrlig. Can I have a minute to myself? Chokolade og yoghurt. Det blander ikke godt sammen. Og med syrlig. No, get back here. You know what you did. So regrets? No, Nej. no regrets. Okay, det der med nød. Jeg kan godt ligne, at jeg mangler en tand lige her, men det gør jeg ikke. Jeg har også skrevet indad. Bare lige så I tror, at jeg ikke mangler en tand. Leave me alone. Jeg fik nemlig smagen væk hurtigt. Men den smager bare ikke godt. Oh, you thought you were thinking about having kids? Oh. So, you want to travel? Nope. Der var mere karamelin i den her. Ved du hvad, jeg giver yoghurten Yeah, they're cute. 0. Never shut up though. 0,1 på grund af chokoladen er godt. Ja, men okay, Det er derfor. det er dine, det er det mine. Okay. Så det var... Hvad er der sket der? Der er en knak af. Hvor er den knak seriøst 18? Jeg skar den. Come on. Come on. Come on. Ah, men... Hvor? Bring it Hvor kommer here. det fra? Okay, I'm done with this. Hey, Karen, yeah, I sent an email out. I said that we're all going to be wearing, all the parents are going to be wearing the team colors. That's okay. I got some more in my car. What the? I'll go grab you one. Oh, and you didn't RSVP on the bottle drive, so I just put you down. Det er en stol. I hope that's okay. Det er en stol, jeg har fået. Stacey, that's the wrong Nu kan jeg file. sidde på den. We gotta go. Anyway, Brett, are you blind? This kid just tackled my Why? kid. You didn't see that? All right. Hey, come here. Come here. That's a stupid idea. Oh, Alice is going to be playing at the local college. That's cute. That's cute. Bethany has been asked by several universities. Ja, til vi afslutter den. Oh, Vi ses. elsker chokolade. on her. Peace out.